Hej, ja, ja, Bitty One, og velkommen tilbage til noget mere Gravity Falls 2. Åh, det er en dejlig morgen i dag, og jeg har bare opgivet mit hår, så jeg gider ikke mere. Jeg har ikke gjort noget ved det. I don't give a shit. Jeg håber, jeg kan leve med det. Ja, men jeg gider ikke mere. Jeg er træt. Jeg er træt af det. Jeg gider ikke bruge voks. Jeg gider ikke. I don't give a shit. Jeg kommer sådan noget. Færdig. Nå, vi skal se på, hvad vi får bygget indtil videre. Og lad os lige gå ned og kigge på vores village farm, fordi der er sket noget rigtig nice siden de sidste par episoder her. Så lad os gå derhen og kigge. Døren har jeg stadig ikke fået fikset. Det siger vi ikke til nogen. Ej, jeg skulle da ikke lade den trappe færdig. Hvad skal der ske? Altså, hvad skal der ske? Oh, it's not this hot. It's a hot life on the Gravity Falls server. Nå, vi kommer ind her. Hup! Åh! Hello, Mr. Beautiful Guy. Åh! To Mr. Beautiful Guys. But wait! There's more! Vi har bare sådan en army af ejergummesæne. Der er faktisk... der er seks ejergummesæne. Det er fuldstændig sindssygt. Så vores vilje er simpelthen svulmet op. Åh, for helvede. Jeg skal gøre det eller andet her. Så fordi det er pisse dumt, at jeg hopper op på den her, og så, ja, ved ikke mange. Så vi har sådan 6 stykker Iron Golems, der er rundt der i, og de er fuldstændig spawnet sig selv. Det er mega nice. Så når vi består nok, så er det bare, eksploderer den bare. Men, hvor er mine heste? Der var den ene. Men det er ikke min yndlings. Det er ikke den, der kom højt. Hvor er min yndlingshest? Hvor er du henne? Jeg tager lige min ikke-yndlingshest og rider lidt rundt. På jagten efter yndlingshesten. Og det var Nuni rundt der. Er den væk eller hvad? Den er bare væk. Simpelthen der var du, ja. Kom her, Skami. Det skal bare så meget name tag. Og grund til det, at det er min yndlingshest, det er fordi den kom så højt. Den kom så højt, at den kan... Kom nu, du kan godt. Ja. Den kom så højt, at den er på taget, ikke? Det var, yes. Mega nice. Og det kan så ikke finde op igen. Men jeg ved ikke hvorfor, men alle mine villagers, de er sådan i den her del her. Der er ikke rigtig nogen over i den anden side. Det synes jeg er lidt mærkeligt. De går ikke rigtig... Der er ikke rigtig nogen herover. Men det er nok fordi, de holder sig sammen eller et eller andet. I don't know, man. Men tingene er heller ikke helt færdige herovre. Pff, der kigger vi ikke på det der. Det var der ingen af der så. Ingen. Hvor skal man, men... Fisker. Fiskerfind. Så for en, altså hvis man har nogle fisk, og nemlig så kan man få cooked fish. Hvis man lige mangler det. Ja ja, det er nice. Så der kommer også mere med det på et tidspunkt. Vi skal jo have, jeg skal have pyntet op og sådan noget der, og jeg ved ikke lige hvad jeg skal lave. Men der skal laves mere der, der skal der. Men så er der det nyeste projekt, fordi at jeg var i tvivl om, hvad jeg skulle i gang med som næste, og der var nogen, der sagde, at jeg skulle prøve at lave en vulkan, eller jeg skulle... Okay, det er så det eneste, jeg lige kan huske, sådan nogen nævnte. Men herude, der er vi gået i gang med mur. Og så tænkte jeg sådan, skal jeg gå i gang med mur? Det bliver bare sådan et stort projekt og sådan noget der. Men nu går jeg i gang med den, og det er, jeg ved ikke, hvor stor den bliver, men den bliver nok pænt stor. Og så tænkte jeg, hvorfor lægge bare en kæmpe stor borg? Så jeg overvejer lidt, at fra muren af her, ud for vores kæmpe kranje, der går vi i gang med en borg i stedet for. Så vi laver først en kæmpe mur, og så udsmykker vi den. Og så så går vi i gang med at lave sådan en stor borg inde i muren. Og sådan, ja, inden for muren, ikke? Ej, nu har jeg ikke noget mad. Det er noget skrald. Åh, jeg fik også endelig. Self-touch. Det er jeg så glad for. Men jeg er ikke glad for, at jeg ikke har noget mad. Det er jeg godt nok ked af. Jeg græder helt inden lige nu. Det gør jeg. Kom nu. You can do it. Ja. Har jeg ikke lavet mad? Nej, det har jeg ikke. Det må jeg lige finde. Jeg skal ned. Det eneste farm jeg har, det er den village, eller sådan der, den der top farm der, det var ikke så godt. Nå, men her, der har vi top med muren. Der skal selvfølgelig laves et eller andet, noget hegn og sådan noget der. Den fortsætter så længere hen af her.
Og så kan jeg se, at går den hele vejen over til Village, hører jeg sagen. Jeg er så bare ikke kommet videre herfra, vel? Og så tænker jeg faktisk også, at lige nu så er muren hul indeni. Så der skal vi lave noget gang eller et eller andet. Så, ja, altså det bliver bare et psykopat stort projekt, altså. Det kommer til at tage sygt lang tid. Og den fortsætter så langt. Langt hen er der, ikke altså? Hele vejen. Så der er masser at gå i gang med her, du. Det kan jeg love for. Nuni? Er du sluppet ud? Nuni for helvede. Den falske Nuni. Kan jeg ramme? Rammer jeg? Nej. Skal jeg over muren. Og... Hvad er det, du? Fuck, hvor I bare... Altså, hvad laver I? Hvorfor står I alle sammen op? Dumme, det hele. Der er ikke masse bogmiddel på mig. Der er en masse bogmiddel på mig. Så vi plukker lige nogle kartofler. Hvor jeg skal, altså... Jeg er så bagud med alting herinde. Det er helt vildt. Det er gået i gang med alt for store projekter. I skal ikke hoppe på farmen! Jeg er ikke vildt dumme, altså. Det er helt vildt. I er så tumme. Så tumt. Jeg kan bare ikke gøre noget, fordi jeg ikke har noget mad. Det er bare sådan... Det bliver nice. Jeg glæder mig. Jeg skal have lavet... Jeg tænker, at det der store rum, vi har heroppe, det kommer til at... der kan man komme til at fjerne det, men det kommer ikke til at være min rum. Der skal laves et nyt min rum. Et psykopat min rum. Det glæder mig sygt meget til at komme i gang med, altså. Det bliver shit. For snistet for med statsminister. Jeg skal også bare fikse den dør der, det er bare... Det er bare skrald, altså. Jeg har endelig fået selvtouch, så jeg har bare givet en gas med mine. Så tænker jeg, fremover, så skal vi skal faktisk ned i The End på et tidspunkt. Vi skal lave landet ved All In for Wither og Nakam. Tantar og Nakket, Wither hende er bare sådan lidt, how are you doing this, mister? Det er noget, man har svært med looting på, og så har han bare givet en gas med nok, de der sorte skeletter der. Og så. Jeg har aldrig fået det eneste hoveddrop. Så er det sådan lidt, ja. Ja, som her, shit, jo. Og jeg skulle også noget kylling, ja. Fuck, det er den, jeg tror, det var fisken, der lavede den til mig. Og jeg lovede, om jeg ikke ville spise den. Bare virkelig meget at spise den endnu. But I cannot break the bar, I promise. Den må få siddet til trofæ på et tidspunkt. Skamkisen, hvor vil jeg have en skamkise på et tidspunkt. Så jeg har faktisk tænkt på, at vi skal faktisk, vi burde faktisk gå i gang med at lave en ender chest og sådan noget der, nu at vi har, du ved, psykopat meget ender ej og sådan noget der for vores ender farm. Sådan der, nu har jeg mad. Godt. Så kan jeg lige gå i gang med at arbejde lidt, så vi går lige ud, og så bygger vi lidt på muren, synes jeg. Det synes jeg. Jeg synes det. Er det det, vi skal gøre? Jeg skal også have fisket. Prøv, jeg tror, jeg skal have lavet rigtig meget om hele den der, hvad fanden hedder den? Den er farm, jeg har bygget oppe. Mobfarm. Den er lidt buggy, fordi der kommer ikke nok drop. Så jeg overvejer lidt at rive den ned på et tidspunkt. Der skal laves virkelig meget om. Men heroppe, der er tænkt mig, hvor skal min mainrum skulle være. Og så bygge det videre henad, og så bare bygge en gigantisk borg her. Psykopatserborg. Borg. Har jeg lige lavet fakler? Jeg har ikke lavet en skid. Altså, jeg er bare slet ikke styr på, hvad jeg laver. Nej! Fuck. Kan jeg ramme muren igen? Jeg elsker bare ender pills, altså. Det er bare shit. Sådan der. Ja, for sige, ender dragon, da vi nakkede den, der var faktisk ikke så svært, som jeg troede, den ville være. Jeg håber lidt, at når jeg skal nakke Wither på et tidspunkt. Og så, ja. Falder jeg dybt ned i skammen, og det er... Hold da kæft. Jeg er ved at teleportere over det hele nu. Over det hele. Som I kan se, så er det ikke, altså... Prøv at, jeg er ikke så god. Jeg er ikke vildt god til at bygge. Jeg kan godt lide at lave store projekter, men det er bare... jeg har lavet sådan, du ved, muren. Så hver sektion, den er bare sådan, du ved... Der er hjørner, og så er der fire blokke i midten, og så er det det, ikke? Og så skal jeg bare udsmykke det på et eller andet tidspunkt. Lige nu er bare vigtigt for muren. Så hele området skal også bare fyldes med faktor, tror jeg, på et tidspunkt. Det går til at blive very nice. Very nice.
tror bare aldrig, jeg bliver færdig med det her. Det tror jeg sgu ikke. Never, ever. Hvis jeg undrer over, for jeg bare sådan hop rundt og sådan noget, der næsten ikke liv, så er det fordi, jeg har feather falling. Det er bare, I love it. I love the feather falling. It's very nice, mister. Ja. Ej, du skal bare ikke skyde mig. Hvor er jeg? Er på natarbejde, ikke? Det er hårdt, når sådan noget natarbejde her. Det kan jeg love dig for. Det er ikke nemt, når man skal forsørge en kanin og en anden roommate eller muligt. Det er bare ikke, altså. Livet er hårdt. Og så kommer du bare der og prikker store spidste spyd ind i nakken på mig, det går ikke. Det kan jeg tider ikke. Det går lidt dumt, det her. Undskyld mig, mand, men jeg synes, jeg skal holde den væk. Ej, jeg skal nys. Pis, man kan ikke nys. Ej, jeg er sådan en, du ved, en af de der typer, der skal se op i lys, før jeg kan nys. Der var ikke nok lys inden. Som jeg har tre lamper, der peger mod mig. Det var bare ikke nok. Du ved, jeg er alt for krævende, når det gælder sådan nogle lamper der. Det er jeg, det er jeg. Jeg burde også gå ind og ligge mig i sengen, så det dag. Hvad det gør. Det gør jeg. Jeg gør det. Jeg gør det. Babab! I love it. Man skal bare passe på, fordi at, når man bruger enderpøls for meget, så kommer de der ender fnæt der. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Hov. Oh, jeg bare teleporterer direkte i sengen, ikke? Skide godt. Jeg har min lille kop her. Som er importeret helt fra Paris, ikke? Af min, min kæreste. Burde bare egentlig bare gøre sådan her. Så, jeg skal hurtigt ud. Skal jeg finde godt sted at gøre det, ikke? Jeg skal hurtigt ud. Get out of here. No one will notice. Ej, nu er ikke flere enderpøls. Det er lidt af lort. Det er noget lort, du. Benji. Det går ikke, jeg vil så gerne have noget enderpøls, så jeg bare kan flække rundt over det hele. Men der kommer nogle større projekter, og nu har jeg nok brugt den her episode med at fortælle meget med, hvad jeg har tænkt mig at gøre. Men lad os bruge nogle af de næste episoder på ligesom at gøre ting. Få gjort tingene færdigt. Must work harder. Shahada. Så kommer det til at blive very, very nice and cozy. In here. Det bliver for stort. Det bliver et kæmpe projekt. Jeg glæder mig til at komme i gang og vise jer det. The epicness. Jeg håber i hvert fald, at I har nydt den episode. Hvis I har, så husk at like. Og vi ses bare meget snart med noget mere GH. Hej hej.